Hvad nu? Hej chef. Er du sikker på, at jeg lige skal kigge kontakten igennem nogle gange? Jeg har lidt tid, inden jeg skal ud. Nej, det har jeg fuldstændig styr på. Det hele ligger alligevel i min map. Kan du ikke forstå, det eneste du skal, er bare hente dem i lufthavnen i aften, køre dem ind til kontoret, og så lad mig føre handlen i hus. Jeg lægger på nu. Tak, Smule. Nå, hvad er det, du har så meget styr på? Lad os bare sige, at jeg fejrer lidt på forhånd. Nå, store handel. Jeg har en håndfuld kinesiske investorer, der lander her senere i aften. Jeg har smooth-talket dem hele måneden. Og fra de lander er det bare formaliteter. Jeg siger dig, det er en ren guldmine. Hvad med dig? Skal du ikke snart ud og tjene nogle rigtige penge? Jeg forstår ikke, hvorfor du gider arbejde her med alle de beskidte mennesker over det hele. Nå, jeg synes sgu, det er hyggeligt nok. En plastik, tak. Ja. Det mener du ikke. Kunne du ikke have sagt, at der sidder en der? Er der ikke masser af plads til dig her? Hvad er problemet? Lidt respekt kunne man måske godt forlange. Han er betalt kun ligesom du er. Det mener du ikke? Jo. Det skulle engang være at komme her længere. Min mappe. Jeg troede ikke, du ville komme her mere. Har du set min mappe? Nej, den har du vel selv taget med? Nej, jeg glemte den fandme. Det er også fordi, du lod den bums tage min plads. Du fandme for meget. Sgu da ham, der har taget den. Hvor kan jeg finde ham? Kig på nogle af bænkene ude omkring. Der plejer han at sidde. Nej, jeg har ikke noget værdi, når jeg skal købe noget fjolletobakker. Nej, jeg har slet ikke tid til det her! Hvad vælger du med ham? Jamen, det var fordi ham bumsen, der gik før, tror jeg, var ham, man snakkede om. Nej, fuck ham. Hvis jeg ikke skulle opføre sig sådan der, hvorfor skulle vi hjælpe ham? Sejle sin egen sø. Ikke nu! Undskyld mig, skal han have ham? Jeg siger, hvad for. Du må på lejt, bare på bløbet. Desværre, den kortautomaten virker ikke. Hvad koster 10 så? 21 kroner. Jeg har 4 kroner, du må få. Jeg skal sgu ikke have nogens penge. Mm. De er landet. Er du på kontoret? Ja, eller...
Nej, det er ikke, jeg finder ud af det. Fint. Du har én time. Skynd dig. Hvorfor hænger du sådan med mulen? Nå, det er med den bog. Det hele er bare gået galt. Fortæl, fortæl. Der er en mand, der har stjålet min mappe. Og i den mappe ligger en livsvigtig kontrakt. Det var sgu da noget værre noget. Her, tag en smøg. Jo, tak. Måske er tingene ikke så slemme, som de ser ud. Der er altid nogen til at hjælpe os videre i livet. Mm. Måske burde du bare gå hjem og få sovet lidt. Alting ser lysere ud, når man er frisk. Jeg tror sgu, du har ret. Tak for sludret. Jeg vil videre. Og der er... Tag de her. Tak, nej. Hey, du glemte den her på bodegaen. Jeg fandt lige adressen i nogle papirer. Jeg tænkte, vi ville give dig den. Tusind tak. Hvad skylder? Nej, det skal du ikke tænke på. Du kan bare give Niels senere på bodegaen, ikke?